Carl Christian Lammers, 25 år efter murens fald, er Tyskland et helt genforenet land? Ja, vi skal drøfte, hvad der er sket de 25 år siden murens fald, og selvfølgelig også om begivenhederne netop omkring disse dage. Hvilken betydning mener du, at Berlinmurens fald har haft for Europa og for os som europæere? Der er en ambassadør her i Berlin, som har en helt speciel viden om udenrigs- og sikkerhedspolitik. Det er blevet tid til et 25-års jubilæum for Berlinmurens fald. Siegfried Matlock og Michael Ehrenreich sætter fokus i Udenrigspolitisk Selskab og Dansk-Tysk med Matlock. Her på DK4 på søndag.